sammen. Jeg har også en særlig evne, at jeg kan skræmme mennesker rigtig meget. Hvis I nu prøver at se ham der mand, der var stå derovre. Vi gør et sidste forsøg på, at jeg kan bryde igennem. Så siger vi, at jeg kan bryde igennem den der dør. Er I klar på det? Og jeg tager denne her gang med hovedet først. Er I klar? Det gjorde faktisk pænt næste der. Men